Hvad forestiller du, der kommer til at ske på uddannelsesmessen i morgen? At man kommer rundt til nogle forskellige steder. Der er nogen fra nogle forskellige uddannelser, sådan nogle skoler, som kommer ud og forklarer lidt om, hvordan det er at gå på de skoler, hvordan det er, hvad for en uddannelse det er, man kan lave. Gentag. Hvordan er dine forventninger til, hvad der skal ske i morgen? Altså mine forventninger til i morgen er, at det bliver godt. Og sådan, at de har styr på de ting, man laver, og sådan, at det er nemt at overskue, sådan, så man ikke bliver væk. Og ikke sådan, så man også kan nå sine ting. Og sådan, så det ligesom er planlagt sådan grundigt, sådan, så man ikke bare kommer derind, og så er det et stort virvar fyldt med mennesker, og så at det bare sådan bliver svært at overskue. Sådan, så der er der noget bestemt, og der er der noget bestemt, og der er der noget bestemt. Og hvordan tror du, det bliver man delt op, eller hvordan bliver det derovre? Jeg tror, det er sådan nogle forskellige ligesom stande, der er, så kan man gå rundt til dem i grupper, tror jeg. Jeg tror ikke, det er sådan, at man skal sidde flere forskellige steder og så høre på hinanden. Hvad forestiller du dig, der kommer til at ske i morgen til uddannelsesmessen? Jeg tror, vi bliver kørt derud, fordi det ved jeg, vi gør. Og så... jeg tror, vi hører en hel masse om de forskellige gymnasier og uddannelser, vi kan tage. Og så får vi sikkert også lov til at gå rundt og spørge folk, som går de forskellige steder, og hvad der vil ske. Og det er det. Hvad er dine forventninger til i morgen? At det bliver en god og lærerig dag. Så sådan bliver mere hvad for en retning jeg skal gå og blive uddannet. Og gymnasie og sådan noget. Min fremtid. To the future. Slut. Hvordan tror du, det bliver? Tror du, man bliver delt op i grupper, eller man skal sidde alle sammen og høre? Jeg tror, at vi skal høre på nogen snak først, fra hver gymnasie eller sådan noget. Eller erhvervsskole for den sags skyld. Og så får vi sikkert lov til at gå rundt og spørge folk, hvad de laver. Og sådan noget. Godt. Hvad kan jeg svare? Hvad kan jeg svare? Hvad tror du, der kommer til at ske i morgen? Nej, lad være! Nej, stop forfra. Okay, hvad tror du, der kommer til at ske i morgen? Jeg tror, vi skal forholde på nogle forskellige poster og se de forskellige ting. Dine forventninger til i morgen? Jeg forventer, at det bliver fedt, fordi vi slipper på skolen, og så er det noget uddannelse, og det er meget vigtigt for ens fremtid.